fredag den 13. God weekend. Den er sådan 12:15 nu. Jeg skal til at uploade de her mange Living in a Box videoer. Med at sætte nyhederne til at vise den også lavet to andre danske videoer. Nu er min lampe der lige slukket her. Det er jo fredag den 13. Det er lidt uheldigt. Jeg ved ikke om nummer 13 er jo noget helt dato, men der er sådan nogle gyserfilm, der hedder fredag den 13. Så det skulle være en specielt uheldig dato. Så jeg tænkte på at lige lave en ekstra video, inden jeg uploader alt det her. Fordi vi har gået og spekuleret på, hvor lang tid, hvordan jeg skulle samle den der aluminiumsramme. Altså, der de der nogle krydsfinerplader skal på ydersiden af den ramme, så skal rammen jo være helt aluminium. Så jeg tænkte på, hvordan hovedet jeg kunne samle rammen. Jeg tænkte mig, at jeg skulle samle rammen først. Med sådan nogle hjørnehængsler. Og så tænker jeg på, hvordan overhovedet, så jeg skulle sætte de plader. Jeg kunne ikke sætte nogle vandfaste krydsfinerplader ovenpå sådan nogle hjørnerammer. Og sådan nogle hjørnehængsler, der stikker to mulige skruer og sådan noget på. Det er jo simpelthen fordi, jeg har så tænkt helt forkert. De der skal selvfølgelig sidde uden på pladen, jo. Nej, de der hjørnehængsler, eller men hvis jeg nu vil putte dem på, skal jeg selvfølgelig sidde ude på ydersiden af pladen, jo. Så, og det er derfor, så har jeg siddet og tegnet det op nu. Skal lige stille, må jeg ikke have det der, så vælter jeg jo bare det her hen over alle mine papir. Jeg vil lige lave en ekstra video, inden jeg uploader, fordi det er ikke sikkert, at jeg nogensinde jeg får bygget den der boks. Fordi mit liv er som det er nu, og det er slet ikke sikkert, at jeg er i live om et år eller to, når jeg begynder at bygge sådan en boks på solskud. Men jeg skal bruge den boks som indhold til min YouTube-kanal, fordi YouTube skal bruge den som en lille madbod, en lille butik. En jeg kan lade sidde og lave mad i også, så kan jeg selvfølgelig sove ned i bunden af boksen. Men det er jo ikke lavet en boks på den måde, så jeg skal designet til hjemløs, for den boks kommer altså til at koste 15, det bliver ikke billigere at bygge, kommer til at koste måske over 15.000 at bygge eller mere, fordi jeg vil bygge den med sådan nogle aluminiumsprofiler, sådan nogle man bygger akvarieborer og rammer med, sådan nogle de er ikke billige, plus skal jeg bruge en masse hængsler og beslag og vandfaste krydsfinerplader i god kvalitet, det er også dyre, de dyreste vandfaste krydsfinerplader til vådrum, sådan nogle jeg skulle købe. Jeg har ikke tænkt mig at bygge det i sådan noget affaldstræ og billige plybusplader der. Og også tænkt mig at bruge i stedet for metal beslag i hjørner, måske tænkt mig at bruge carbon. Køb sådan nogle 2 mm carbonplader, og så selv skærer jeg nogle trekanter ud til beslag og sådan noget. Så men jeg skal have renskrevet, jeg skal have rentegnet forsiden her. Det kan du selvfølgelig også gøre nu så. Men det var så den oprindelige mål, jo. 70 gange 70 gange 140. Men når man putter noget, det er jo så kun aluminiumsramme, hvis man har noget der 70x70 og putter noget på siderne, så bliver det altså meget bredere så. Så derfor så har jeg lavet det der. Hvordan man skal samle det, for eksempel det er 81% jeg har lavet her. Det er så den der kasse C, der, det er så side A og C, det er så kassen, det er så bagsider og forsider. Bagside og forside. Kan du også skrive forside her. Bagside, forside. Yes. Nej. Det er så ramme, hvordan man skulle samle ramme. Det gør man, kommer de der plader der på 72x72 cm.
og så skal man bore nogle huller, og så kommer der sådan et hjørnebeslag. Det kan enten være i noget metal, det kan også være i carbon. Så der kommer noget, der stikker ud. For eksempel hvis plybuspladen er mellem 6 og 8 mm. Der kommer 6 og 8 mm på siderne. Og så selve det der hjørne, den der carbonplade, enten der er 2 mm tyk, skal vi sige det. Eller metalplader, så det der selve hovedet på sådan en bold, vil også være 2-3 mm højt. Der kommer også en spændskive på 1 mm, som man lægger det sammen. Der er så cirka 6 mm. Det er kun skruehoveden af bold og hjørnebeslag, så kommer pladen der 6-8 mm. Så det er mellem 12 og 14 mm hver side. Så bare siger 14, det er så 2 gange 14, det er 2,8 cm. Så der kommer cirka 3 cm ude på siden. Så selvom den ramme var 70x70, jamen så ved ydermål, det er så kun aluminiumsrammen jo. Det vil så være 73. Jeg har så sagt, at hele ideen med den boks er, at den er, at der skal kunne skilles fuldkommen fra hinanden af. Den skal kunne skilles ad i fuldkommen med de bolde, sådan at man kun har nogle plader der på 72x72, og har nogle forskellige længder af de der firkantede aluminiumsprofiler. Og hele boksen skal også kunne, når boksen er samlet, skal den også kunne tages og komme igennem en hoved, der er i en almindelig lejlighed eller et kælderrum. Du skal også kunne komme ind ad en dør, når hele boksen er samlet. Om du så står på, enten står den på sådan en møbelhund. Enten skal stå på sådan en møbelhund, der kan også stå på sådan en trækvogn, jeg viser sådan en blå trækvogn i metal, der holder til 320 kg, koster ca. 2.000. Der kan også stå på sådan en transportvogn, man bruger i en lager, sådan et transportvogn, der kan holde 1.000 kg. Og ladet er 70 gange 1,5 meter lang. Det er sådan, transportvogn koster altså bare op til 12.000 kroner. Så sådan en dørkam her er 80 cm. Der er 80 cm, men man skal måle mellem afstanden her. Hertil der er cirka 77 cm. Derfor tænker du, må ikke være mere end 75 cm max. Men der skal altså også være lidt plads til at dreje sådan en boks, så derfor tænker jeg på 70x70 vil være fint mål. Men ja, det er jo ikke 70x70, for der kommer som sagt kommer der cirka 3 cm ud på til plader og beslag og bolde på den måde. Så men det må så simpelthen godt være de der cirka 75, og så har jeg simpelthen valgt der at lave lidt, tage de der 2 cm ekstra, fordi 2 cm ekstra bredden, det giver altså 4 cm ekstra i højden. Så jeg har også tegningerne, jeg har også målene til rammemålet på 70 gange 70, men det må så stadig være 73 cm, men jeg vil så hellere have den 4 cm højere, 4 cm længere, fordi så der, hvis man skal sove i den, jamen så der kan man strække sin ben lige de der få centimeter. Og lige de der få centimeter ekstra i højden giver lidt mere luft over hovedet. Også i bredden og sådan. Så, men der bliver sådan lidt tricky med målene, det er så bagside og forside. Så hvis det skal være rammemålet det er så 72 gange 144 cm. Med sådan nogle plader der på 72 gange 72, det vil give det ydermål, boks, selve ydermålet på boksen, det bliver så 75 gange 147. Så der skal man bruge nogle aluminiumsprofiler i 67 cm. Fordi der kommer jo så på ydersiden, de er så 25 mm, kommer 5 cm på ydersiden også jo. 2,5 cm, det er så 67 plus 5, det er så 72 cm. Og det er så lidt svært, hvis man bare laver, man kan også bare lave en længde, de der for eksempel på 144 kunne også bare være en længde også. Så det er bare nemmere, at det hele kan skilles ad. Det hele kan fuldkommen skilles ad og lægges ned i en cykelvogn eller en rygsæk eller sådan noget. I hvert fald de der aluminiumsprofiler.
disse længste bliver så 72 cm. Man kan også lave, nogle af dem kan godt være i lang længde, i 144. Det, men der lige der plader skal alligevel sættes på, de skal alligevel bores ind, jo. Så det er så splittet, jeg kan ikke rigtig sådan lige regne ud, hvordan jeg skal sætte de der midterplader. Så jeg laver dem simpelthen dobbelt, så der også sidder nogen på 67 her, op på enden af den plader der. Fordi det skal også være sådan, at alle siderne skal kunne vippes ned. For eksempel så sidder og laver mad her. Så med det gaskomfur her, så ligger man sider ned her, som bliver til et bord. De der, de skal så sidde efter nogle kæder, der skal holde. Det skal også holde noget ind ned under, sådan nogle ting. Så man må prøve at finde ud af, hvordan man gør det, men i hvert fald nogle kæder kan holde det. Så der, det er sådan bredden, der kriser. Man kan ikke begynde at lave alt muligt på siden, fordi så bliver det jo ind og bredt, der kan man. Man kan ikke begynde at lægge noget, der klapper ud. Så det kunne man så godt. Det behøver ikke at fylde så meget. Nej, det kan være sådan nogle små plader, man lige klapper ud sådan der, som lige støtter ned under. Så men det vil så give endnu mere ekstra. Der er ikke rigtig plads til det. Så skulle det så være det der mindste mål, 70x70, så er der været plads til det. Så man ikke gør det unødvendigt mega kompliceret og sådan noget. Så det må bare være, de der plader må så bare blive klappet ned. Der må være sådan nogle kæder, der holder dem, et eller andet, der skal holde dem. Så det må man finde ud af, hvad der skal holde. Så det bliver sådan en lille madbord. Du skal også lave sådan, at den ene af bagsiden kan trækkes ud. Lige 30-40 cm, men det bliver bare mere kompliceret. Det er også meningen, at skal lave, at toppen kan løftes op og sådan noget. Så men det er nemmere at gøre det, når man har det. Når man har fået købt nogle ting. Så med mangler at tegne toppen og bagsiden og sådan noget. Så det er så bagforsiden, jeg skal lave. Jeg kan godt købe fire dem. Jeg kan godt begynde at købe nogle af dem. Bruge lidt over 1000 kroner på det for sjov skyld et måned. Men jeg kan altså ikke lige gøre det lige nu. Så. Nej, fordi det kan godt være, at jeg ikke får lavet sådan, at siden kan trænges ud. Det kan godt være, at jeg heller ikke får lavet toppen, så den kan løftes op. Og derfor vil jeg godt have, at boksen er, som den kan bruges, som den er, uden at toppen er løftet op. Uden at man har en side, der er udvidet. Det vil sådan set være meget nemt at lave. Det er bare sådan en skuffe inde i en anden stor skuffe. Så man lige der får det lavet der. Det er nemmere at gøre det, når man har det. Du kan bare starte med at lade være med at skrue bagsiden på. Kunne samle bagsiden og så få lavet et eller andet, så den kan skydes ud. Og så klar, så mangler der jo en plade, fire plader, så mangler en plade top og bund. Og så kommer til at mangle nogle plader også der, som skal sidde heldige her. Nej, tænk på lige sådan, den kan lige skubbes ud 30-40 cm, det er så 30 cm, så kan du have sådan nogle hylder der på 30 cm. Det skal bare skubbes ud 30 cm, det skal være sådan nogle hylder her, man klapper op. Nogle hylder, som sidder der, som man klapper op indvendigt, som er klappet nede, hvis man lige skal bruge dem jo. Ellers så stikker der nogle hylder 30 cm, så er der altså ikke meget plads ind i, så er der så kun 40 cm, kan man ikke engang være inde i. Så de der hylder inde i, de skal være sådan nogle, man kan klappe op på en eller anden måde. Og så det skal være sådan nogle hængsler, men sådan nogle hængsler er altså ikke billige. De koster altså mellem 100 og 300 kroner. Sådan nogle rustfrie stålhængsler, man bruger til døre. Rustfrie dørhængsler kan altså koste mellem 100 og 300 kroner stykket. Så hvis man skal bruge 40 sådan nogle der, så bliver der altså mange, det bliver mange 1000 kroner. Nej, der skal, man behøver så ikke have sådan nogle kæmpe kraft, skal ikke holde flere hundrede kilo, så, men der skal for eksempel to hængsler på hver plade, der klapper ned, skal der to hængsler på. Der skal også to hængsler på, to-tre hængsler på sådan nogle hylder der. Eller mere, det måske hylderen skal splittes. Det skal ikke være en lang hylde. Faktisk er der fire på hver. Der skal en, to. Så skal være to hylder. To rækker hylder her, men så er der faktisk 8 hængsler.
Så hvis de koster 200 kroner stykket eller sådan noget, så er det altså 1600 kroner. Man kan så ikke få sådan nogle hængsler der til 20 kroner stykket eller sådan noget. Så, men det er ikke andet for at forsøge at kigge på sådan nogle byggemarkeder, hvad de har sådan noget. Det skal bare være sådan nogle simple hængsler. De skal ikke bare skal ikke holde så mange kilo. Og så sådan nogle noget tyndt metal, rustfri metalkæde. Noget rustfri metalkæde. Så med noget krom eller sådan noget, rustfri metalkæde, noget forkromet kæde, et eller andet. Så man selv kan klippe af i længder, så det passer. Så man kan selvfølgelig også bare bruge wire og sådan noget. Og nu bedre, jeg synes det er bedre med sådan en kæde der, så. Så der er flere muligheder, men selve grundboksen skal være sådan, den kan bruges, så det giver jo så. Har jo målt flere gange og sådan noget. Man faktisk godt, man kan godt have sådan et cafébord. Man kan have sådan et cafébord med to stole, kan godt stå ind i. Selvom den er 1,40 meter høj. Mini-café, der kan sidde to mennesker og spise. Så det er kun 1,40 meter, det er sådan. Det er 1,40 meter det her. Og så sådan en petroleumslampe til at varme op og sådan. Det er sådan 1,44 meter, så der kan godt sidde to mennesker på et cafébord. Og har målet, at det skal så være 60, fordi hvis sådan et cafébord er 50, så kan tallerkenen ikke stå imod hinanden, jo. Så skal det faktisk være, så derfor der er nok grund til et cafébord er 60 cm, det er simpelthen fordi, så er der plads til to tallerkener. Det skal være 60 i diameter, eller mindst 55, fordi to tallerkener mod hinanden, det er 52 cm. Så det skal være mindst 55, hvis der skal være plads til to tallerkener, som ikke støder nærmest mod hinanden, jo. Så sådan et bord her. Nu er det jo mere split også, nu vi har 2 minutter. Så jeg kunne så lave en anden version, hvis der skulle være sådan en boks til hjemløs, som ikke behøver at komme igennem et dør. Jamen, så kunne jeg lave en af noget 4 cm bredt en gang, 1,10 meter høj og 1,40 meter lang eller sådan noget. Så bare blev bygget op i noget billig plybusplade og så nogle trælægter i en ramme af trælægter på en eller anden måde, som også kunne laves med nogle bolter og sådan noget. Med noget dør og sådan noget. Som en billig udgave, som står på sådan en træboks, der står på sådan to og sådan nogle her rullehaløj. Sådan en billig udgave, hvad man kunne lave af det til at lave sådan en boks. Men det så skal også kun skille sig ad på den måde, jo, så man ikke på samme måde som med min boks. Den skal laves med aluminiumsprofiler. Jeg kan også lave sådan en boks til hjemløs, som for at prøve at få prisen ned. Men jeg tror, at det kommer til at koste mange penge. Og man bygger ramme i aluminiumsprofiler. Eller man skal købe sådan nogle trælægter der på 3 cm bredde og 1,5 cm tykkelse. Så det kommer også til at koste en masse 1000 kroner. Så jeg vil pakke det her ned igen, så holde det til en del. Jeg har en masse dele, jeg skal oplukke nu. Så det næste skridt, det er at købe nogle prøve. Nogle aluminiumsprofiler, købe det. Og så købe selvfølgelig sådan en kæmpe plade. Sådan en plade, der kan jo koste 2000 kroner eller sådan noget. Plus 600 kroner levering, fragtmand, som man køber. Og så bare måske lige en plade, måske her to plader. Det kan altså blive 5.000 kroner eller sådan noget. 4-5.000. To plader. Så skal jeg lige bestemme mig for, om det skal være 6 eller 8 mm, eller hvad nu målet er.